hvor er det glædeligt at se så mange mennesker her i aften. Jeg har glædet mig rigtig meget til at komme ud også, og jeg er imponeret af, at der er så mange, der har valgt at bo en aften her i de her stramme coronatider, og så ovenikøbet sådan en rigtig møgregnvejr. Og som der lige blev sagt, så holder vi det over to chancer. Først så vil jeg fortælle noget grundlæggende omkring lægemidler og hjernesygdomme, og så kan I øh, her og øh, nede i salen, nedenunder øh, i den gamle mødesal, øh, der øh, kan I så stille nogle spørgsmål, og så vil jeg så gå videre til fase 2, øh, og så bliver der også spørgsmål derefter. Så må vi se, hvordan aftenen forløber, og øh, hvor spørgsmålene tages hen. Det synes jeg jo altid er rigtig spændende at høre, hvad folk øh, tænker omkring det her. Og der er jo mange meninger omkring hjernen og om lægemidler, øh, specielt i, øh, til brug øh, og anvendelse i hjernen. Men øhm, først så øhm, vil jeg sige en lille smule om, øhm, hvordan det er med hjernesygdomme. her er der så en ø, stor opgørelse, der blev lavet i 2010 af forekomst af hjernesygdomme i Europa. Øh, og her kan I så se antallet af øh, personer, som i Europa øh, lider af, af nogle af de her tilstande. Altså øh, det kan være enten øh, stofmisbrug øh, eller alkoholmisbrug angst, kan I se, udgør jo en kæmpestor del af sygdommene. Migræne herinde, jeg skal nok undgå at spørge, det plejer jeg at spørge mine studerende om, men der vil være mindst hver 6 af jer herinde, vi statistisk set, at lide migræne, og, og depression er jo også en folkesygdom, må man sige. Og til sammen øh, så koster de her øh, sygdomme rigtig, rigtig meget. Hvis vi prøver at kigge lidt nærmere på, hvordan det ser ud med udgifterne til hjernesygdommene her i Europa, så kan man sådan sige, at der er nogle øh, direkte øh, omkostninger til sundhedssystemet. Det er sådan noget indlæggelser og sådan nogle ting. Øh, så er der nogle øh, direkte omkostninger, som ikke er decideret medicinske. Og så er der de indirekte omkostninger, som handler om tab af arbejdsliv. Øhm, og øh, der kan I så se, øh, hvordan de fordeler sig, at, øh, at det er egentlig ikke så dyrt øh, for samfundet at have folk med hovedpine, hvis man kigger øh, på, på det som sådan, fordi det vil sige en sygedag i ny og næ, øh, hvorimod nogle af de ting, som, som virkelig er dyre, øh, og det er jo blandt andet der på grund af, at de lægemidler, som der er blevet udviklet, kan være meget dyre. Øh, multiple sklerose øh, er jo en af tingene, altså disseminerede sklerose, som det også bliver kaldt, og nogle af de neuromuskulære sygdomme med, med betændelsestilstande. Hvis vi så øh, prøver at se på, øhm, hvordan det samlet ser ud, fordi en ting er, hvad det koster for den enkelte at have den enkelte person i behandling, øh, men hvis der nu er rigtig mange, der har sygdommen, så kan det godt gå hen og vende billedet fuldstændig, og det gør det også. Her kan I se, hvordan øhm, mood disorders, der er altså overordnet dækker især over depressioner. Har en kæmpe øh, socioøkonomisk øh, impact på, øh, på hele Europas øh, befolkning øh, og samfundet, især fordi, at øh, depression er en af de ting, som gør, øh, at, øh, at mennesker, der har den her tilstand, øh, har øh, rigtig svært ved at, at passe et job. Øh, og er kombineret med, at der er rigtig mange, der fejler den her sygdom. Så det er øh, et kæmpe alvorligt problem, og det skal man jo ligesom tage med i betragtning, når man tænker over, hvad bliver der investeret øh, i forskning til det her? Og øhm, jeg ved godt, at, at, øh, at lægemiddelindustrien er blevet beskyldt for meget, og selvfølgelig er det der jo af en god grund, og det er fordi, de skal tjene penge. Men øhm, det er altså også vigtigt, at øh, vi får nogle behandlingsmetoder, som er mere effektive. Øh, til at behandle de her sygdomme med. Og der er vi bare slet ikke endnu. Så der er virkelig behov for meget mere viden på det her område. Så kan I spørge jer selv om, øh, den, er, den er lidt sjov den her, fordi hvad er et lægemiddel egentlig? Ikke? Øhm, og så øh, tænker jeg, okay, lad os prøve at spørge se, hvad Lægemiddelstyrelsen siger. Jamen, lægemiddel øh, er ifølge Lægemiddelstyrelsen her i Danmark, det er en hver vare, der præsenteres som et egnet middel til behandling eller forebyggelse af sygdom hos mennesker eller dyr. Okay, men hvad er så sygdom, kan man så spørge? Ikke? Og, øh, og her har de sådan en meget sjov liste, man kan finde inde på deres hjemmeside. Jeg har kun lige taget det alfabet, så I kan se toppen af dem. Ja, altså sådan nogle betegnelser, altså hvis det er afførende, jamen så, øh, så, skal det klassificeres som et lægemiddel. Men afmagt eller, øh, eller elskovsstoffer, det bliver så ikke, giver så ikke anledning til at blive kaldt for lægemidler. Så det er jo sådan lidt sjovt arbitrært. Og øvrigt kan jeg oplyse, at når man går listen ned, så kan man se, at fodsved, øh, appelsinhud og dårlige ånde, det, det hører heller ikke med til den slags. Så, så er I bare orienteret om det, men en fin liste er der derinde. Så kan vi snakke lidt om, lige at kigge lidt på, at der er jo forskellige faser i sådan en udvikling af et nyt lægemiddel. Ofte så starter det jo ved, at man har noget basalforskning, og det kan være noget, der er observationer i celler, eller det kan være dyreforsøg eller sådan noget og så finder man det vi kalder et target, det vil sige det kan være et protein eller det kan være et enzym, som man gerne skal prøve at ramme med sit lægemiddel. For eksempel skal man prøve at blokere en receptor eller man skal prøve at stimulere et enzym. Øh, og øh, så går kemikerne i gang med at øh, lave alle mulige forskellige analoger af de her stoffer. Så ser de, hvor effektive er de, når vi prøver det i laboratoriet, når vi tilsætter det til celler for eksempel. Hvor godt lykkes vi så med at få det til at binde? Og på baggrund af det, så går man så videre og laver ofte nogle dyrforsøg, det er det, vi kalder præklinisk, øh, hvor man øh, prøver det af hos dyr og ser også efter, om kommer der nogle bivirkninger eller nogle uforudsete ting, som vi ikke lige havde regnet med, at der dukker op. Og først derefter så kan man så sende en videnskabsetisk komitéprotokol ind, og så kan man få tilladelse fra den videnskabsetiske komité, som der er en af i hver af regionerne her i landet, plus en overordnet videnskabsetisk komité til, at man kan tage det i mennesker og det skal Lægemiddelstyrelsen jo så også ind over. Øh, og det foregår så på den måde, at øh, der også skal være good clinical practice, som det hedder, det vil sige, at der kommer nogen udefra og ser på, at det, man gør, øh, er øh, helt rigtigt, og man gør det, man har sagt, man vil gøre, og de kontrollerer, at medicinen er der, osv., så videre. Og så videre. Så det er meget, der er sådan meget striks, øh, kontrol med det, hvad enten de her forsøg foregår øh, hos forskeren, der har lavet det. Vi har for eksempel ofte lavet nogle forskningsforsøg, eller det er en lægemiddelindustri, som er i gang med at prøve noget af. Det kalder vi så for fase 1, og det vil typisk indbefatte mellem 10 og 100 raske personer, som så bliver indlagt, og man holder rigtig godt øje med dem. Og hvis det så ser lovende ud, og der ikke sker nogen kedelige bivirkninger eller andre ting, så går man så videre til næste step, man kalder fase 2. Og det vil så typisk indbefatte mellem 100 og måske helt op til 1000 personer, som man så prøver det på. Og så går man videre til fase 3. Og når man er nået dertil, så, og det stadigvæk ser lovende ud, jamen så kan man så sende en ansøgning ind til øhm, øh, det der hedder Food and Drug Administration i øh, USA, øh, som de kan kigge på det. Øh, her i Europa kalder vi det EMEA, og øh, det står for den Europæiske Medicin Agency, øh, og de kigger så på alle data. Og det er jo øh, øh, slet ikke koordineret øh, på tværs øh, af, af de forskellige kontinenter, så man kan sagtens have lægemidler, der er godkendt øh, i USA, men ikke godkendt herhjemme hjemme eller omvendt. Og det samme gør sig faktisk også gældende inden for de europæiske lande. Og når man så har den godkendelse, jamen så kan man så gå ud og så kan man øh, sælge sit produkt. Øh, ofte vil det dog være sådan i sin fase 4, at man følger op på det hele tiden og ser efter. Meget omhyggeligt kommer der nu nogle ukendte øh, virkninger af det her, og det er klart, at, øh, at meget alvorlige bivirkninger som eventuelt kan lede til dødsfald og sådan noget, det gør jo, at man må stoppe hele processen og så rulle det hele tilbage, øh, fordi det dur bare ikke. Øh, så det er sådan, det ser ud, og hvis vi kigger lidt på nogle typiske gennemsnitspriser for de her forskellige faser, så kan I se, at jo længere vi kommer hen øh, fra fase 1 øh, mod fase 4, jamen, desto dyrere bliver det. Så det koster måske 25 millioner kroner at lave et fase 1 øh, i 10 personer, øh, og så øh, ellers deroppe af. Så I kan godt øh, forstå, at øh, det er jo rigtig vigtigt, at hvis der er et stof, der ikke virker, enten ikke er effektivt eller det viser sig at have nogle dårlige bivirkninger, som man ikke kan gå videre med det, jamen så er det vigtigt at få stoppet det så hurtigt som muligt. Og det er noget af det, som jeg vil tale om her i aften. Det er sådan lidt, jamen, øh, hvordan kan vi på et meget tidligt tidspunkt få en idé om hvordan at tingene virker og, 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 og ikke mindst hvad for nogle doser vi skal give af de her lægemidler. Fordi det er jo øh, bestemt ikke givet på forhånd, hvad for en dosis man skal øh, give. Og øh, så øh, har jeg bare lige lyst til at vise jer lige de her data, fordi det viser nemlig sådan lidt fra øh, 1990 op til 2012, hvordan det er gået med udviklingen af lægemidler til henholdsvis øh, onkologiske forhold til behandling af cancer, og så til behandling af, af hjernen, som vi kalder sådan overordnet for centralnervesystemet, fordi det indbefatter sig for os Øhm, rygmagen. Øh, og der kan I se, at, øhm, at sådan i 90'erne, der øh, var der cirka lige mange stoffer, der blev, lægemidler, der blev udviklet til cancer og til øh, hjernen. Øh, men hvor, hvor cancerstofferne så øh, er accelereret noget mere, så er det gået lidt mere ned ad bakke øh, for udviklingen af lægemidler til hjernen. Og øhm, her i fase 2 og i fase 3, der kan I også se, at der halter øh, hjernen efter. Og, og specielt er der sket et skift omkring cirka år 2000, hvor der var færre og færre øh, nye lægemidler, som rent faktisk øh, blev bragt hen til, til nogle af de første faser. Og øh, det kan man så se endnu tydeligere her, hvordan at øh, de her øh, cancermidler, de i langt højere grad øh, har vundet frem. Og hvorfor er det så sådan? Hvordan kan det være, at øh, mange lægemiddelfirmaer har trukket sig ud af det? Det gjorde de sådan omkring også, specielt i 2010, var der mange af de store lægemiddelfirmaer, som valgte at trække sig helt fra udviklingen af, af lægemidler til hjernen. Og der kom sådan en. Øh, atmosfære af, at øh, det her det, øh, var simpelthen for svært, der var øh, for få penge i det, der var for mange gange, hvor det ikke lykkedes, fordi det viser sig netop, at grunden til, at der er så få her i fase 3, hvor man kan sige, at der har jo været nogle lovende forsøg, men det viser sig så i mange af de her senere faser, fase 3, at der er det især på grund af, at lægemidlerne til hjernen simpelthen ikke er effektive nok. Så de virker ikke. Og derfor må man lægge lægemidlet på hylden og starte forfra, eller næsten forfra. Og her kan vi se lidt om, hvad det er for nogle forskellige, her nævnt nogle forskellige sygdomme. Det kan være demens og neuroliptika til psykosebehandling og depression og, og neuroproduktiv osv. Og, så videre og, så videre. og de fordeler sig egentlig ganske pænt. Der er dog også nogle rigtig store spillere her, som mangler Altså for eksempel, så er en rigtig, rigtig stor kilder øh, jo stroke, det vil sige blodprop eller blødning i hjernen, øh, er jo faktisk en af de allerhyppigste årsager til sygdom og til død. Øh, og den optræder har overhovedet ikke. Det er jo på en måde virkelig, virkelig mærkeligt. Øh, sådan var det ikke øh, tilbage i 80'erne, 90'erne. Der var der rigtig mange øh, lægemiddelfirmaer, som beskæftigede sig med det men man havde simpelthen så mange fiaskoer at man brændte sig og derfor så, så er der her i, i 90'erne, 0'erne og 10'erne der er optræder det stort set ikke. Det jeg tror det må ligge et par stykker under den der hedder Others. Så, så, så der har også været nogle ting der hvor man har tænkt at det her det, det går simpelthen ikke. Ja, og så er det så lidt, hvorfor går det så galt? Hvorfor går det så galt for hjernen, når det nu øh, går sådan i hvert fald nogenlunde for andre områder? Nu viste jeg eksemplet for cancer, øh, hvor vi har fået mange nye behandlinger. Øh, men øh, det er der nogle forskellige grunde til. Og øh, som I kunne se på udviklingen af, hvordan man går igennem de her forskellige faser, når man udvikler nye lægemidler, så øh, bruger vi ofte øh, at øh, lave dyreforsøg især på rotter, fordi rotter de er øh, relativt store, man kan lave en masse forskellige modeller på dem, øh, og øh, man kan øh, jo også prøve at lave nogle modeller. Problemet er bare, at dyremodeller, de er ikke særlig gode til at forudsige effekter i menneskehjernen, og det har man øh, sig på rigtig rigtig mange gange. Der har været sådan en standard ting med, at jamen, så skulle man lave en dyremodel for depression, eller en dyremodel for Alzheimer. Øh, og det øh, var sådan set også øh, noget, man kunne gøre, men det har bare ikke været godt nok. Den anden ting, der går galt, det er blodhjernebarrieren. Jeg skal vende tilbage til det her lige om lidt. Og den tredje ting, det er, at vi mangler biomarkører, gode biomarkører til Hjernen, især ved de psykiatriske sygdomme. Hvis I lige tænker et øjeblik over, hvordan stiller en psykiater diagnosen depression, så foregår det jo ved, at man spørger patienten ud. Øh, har du de her symptomer? Har du selvbebrejdelse? Sover du dårligt om natten? Øh, spiser du dårligt? Øh, og så videre, så videre. Så der er sådan en tjekliste, man simpelthen går igennem med patienten, og så tæller man point sammen til sidst. Og når man har talt alle pointene sammen, så siger man så, at der er point nok til at sige, at du har en depression. Men man kan være depressiv ved at møde omkring 400 forskellige kriterier. så altså kombinationer af de svar, ja, det kan man være på 400 forskellige måder. Og det siger jo noget om, hvor dårlige vi egentlig er til at være særlig præcise omkring, hvad det er for nogle symptomer, som det ser. Så to personer med en depressiv depressionsdiagnose, de kan være fuldstændig forskellige. Øhm, så øhm, i virkeligheden, så øh, er, er det jo noget, der er helt unikt for de her tilstande. Hvis I forestiller jer igen, hvis vi kigger på cancer, ja, hvordan finder man ud af, om folk har en cancer? Det gør man ved, at man tager vevet ud, og så måler man på det. Og når man skal se på, om behandlingen har virket eller ej, så ser man på, om sulsten er svundet, og om der ikke er, den ikke har bredt sig. Så det er jo meget, meget enkelt at finde ud af, om tingene øh, er blevet bedre. Men øh, især ved de psykiatriske sygdomme, hvor man giver lægemidler, jamen, så er man nødt til at spørge folk, jamen, har du det bedre nu? Og hvis man laver forsøg, hvor man enten får en kagsablet som placebo, eller man får det aktivt stof, jamen, der kan vi se, at særligt ved de her psykiatriske sygdomme, der er der en kæmpe placeboeffekt. Så folk synes, at de... Får det bedre bare ved, at der er nogen, der tager sig af dem og tager dem ind og holder øje med, hvordan det går dem. Så de tror på, at de får det aktive, og øhm, det gør de så måske ikke. Og det gør det jo svært også at se på reelle effekter i forhold til det, når der er sådan en stor og varierende placeboeffekt. Og det sidste her, det relaterer sig til, at hjernesygdommene kan være meget heterogen. Det går lidt tilbage til det, jeg sagde før, nemlig at... Øhm, at øh, for eksempel øh, depression kan man jo se lidt som analogt til øh, at have feber, at man har nogle symptomer, men man kan have feber af rigtig mange forskellige grunde, og tilsvarende forestiller vi os i dag efterhånden nok, at det er sådan, at en depression i virkeligheden kan være forårsaget af mange forskellige underliggende biologiske forskelle, som vi bare ikke kender godt nok til endnu. Og når øh, man har forskellige grunde til at få en depression, altså der ligger noget biologi, der er forskelligt fra de forskellige depressioner, jamen så er det måske heller ikke så mærkeligt, at et lægemiddel, der er udviklet til en bestemt subtype af depressioner, det ikke virker på en anden subtype. Og derfor ser vi så, at det måske kun er en tredjedel øh, af patienter med depression, som øh, får det bedre af at få øh, den antidepressive medicin. Og øh, her kan I jo så se lidt igen, her er et forsøgsdyr, øh, og I kan se, at øh, nu skal vi til at afprøve noget medicin, og øh, hvordan vil man ligesom beslutte sig for, om det her lille dyr nu er glad, træt, hallucineret, paranoid, tankeforstyrret eller depressiv. Det er ikke helt nemt. Vi prøver jo selvfølgelig, man prøver jo på forskellige måder, der findes nogle måder, hvorpå man kan teste dyrene. For eksempel øh, er rotter generelt ret glade for sukrose og sådan noget sødt drikkevand, Øhm, og hvis de holder op med at drikke så meget af det, så tror vi nok, at de er lidt depressive. Men øhm, det, øh, det er jo sådan nogle ting, som, som, øh, som gør, at det har været rigtig, rigtig svært at lave det her, vi kalder en translation fra de dyreforsøg over til øh, menneskerne. Øhm. Så er der det her andet, som jeg nævnte, og det er omkring blodjernbarrieren. Vores hjerne er fuldstændig unik øh, derved at den har en helt særlig måde at sikre sig et konstant miljø. Forestil jer lige, at I spiser tre bananer. I de tre bananer er der en hel masse nøtransmitter øh, af typen øh, serotonin, og at det her det bare lige fløj op i hjernen, når det var i blodbanen, og påvirkede, øh, hvordan vores hjerne fungerede. Det dur jo ikke, vel? Så derfor så. Øh, øh, hvis vi nu skal sådan tænke på det, hvordan det rent praktisk er foregået, så er det sådan, at, øh, at transporten fra blodet og ind i hjernen, det er meget, meget begrænset. Øh, og øh, eftersom at de her endotelceller, de udgør øh, sådan, den her blod de er simpelthen filtret sammen, sådan, så der kan ikke komme stoffer ind imellem cellerne, så det skal trænge igennem cellerne og vores cellemembraner, de er jo generelt fedtopløselige. Så det betyder at små fedtopløselige molekyler, de kommer nemmere ind i hjernen end øh, store øh, ikke fedtopløselige stoffer. Og så har øh, hjernearrieren så nogle særlige proteiner, som sikrer at der alligevel kommer øh, stoffer ind som glukose, altså sådan et sukkerstof. Hjernen lever jo overvejende af glukose, 97% procent af hjernen øh, lever på det. Så der er nogle særlige transportmolekyler, som man kan godt få andre ting ind, også aminosyre og den slags ting. Sådan Så at de ting, der skal laves inde i hjernen, altså de her signalstoffer, de skal laves lokalt, og de skal syntetiseres, og så skal de puttes ud de helt rigtige steder, sådan så at nervecellerne kan kommunikere på den rigtige måde. Så har vi også en ekstra generende ting. Og det er, at den bliver kaldt for udsmidderproteiner her, er det er egentlig et meget sjovt udtryk. Men det er faktisk sådan, at der sidder molekyler på overfladen af blodkarne, og inde på bagsiden af blodkarne også, som sidder og måler på, når der kommer ukendte stoffer ind. Og så bliver de via en energikrævende proces, bliver de simpelthen smidt ud igen. Så det er jo øh, to ting, som gør det ekstra vanskeligt at lave lægemidler til hjernen. Det er, at man skal sørge for at finde nogle molekyler, som kan passere igennem den her lipofile membran, øh, og som ikke øh, bliver genstand for det her udsmidderprotein. Øh, så det er ekstra svært øh, at, at gøre det. Øh, så var der det her omkring biomarkørerne, og jeg nævnte, at i en måde, hvor man kan måle på, om man har en bestemt cancertype. Det vil jo typisk være, at man tager vævet ud, og man putter det i mikroskoper, man kan lave forskellige former for immunofagninger, og så kan man klassificere det relativt grundigt. Ligesådan kan man også sige, at hvis vi skal følge med i, hvad vores lægemiddel gør, så kan vi jo lave scanninger, og så kan vi se, om svulsten er mennesket på den behandling, og så har man en meget kvantitativt mål for, om det virker. Sådan er det jo heller ikke rigtigt, og vi mennesker er jo simpelthen bare forskellige grundlæggende øh, og øh, har øh, forskellige øh, personlighedsformer, vi har forskellige kognitive funktioner, vi har forskellige hukommelskapaciteter, men også vores følelsesmæssige øh, reaktioner er forskellige, og nogle af de her ting er også med til at disponere os, eller henholdsvis gøre os mere øh, rustet over for øh, visse hjernesygdomme. Og det er klart, at vores gener er også en del af det, men ikke så meget, som man havde håbet på. Der er jo blevet lavet meget, meget, meget store undersøgelser, hvor man har kigget på, kunne vi dog ikke finde nogle gener, så vi kunne måle på, og så kunne man jo tage en test, og så kunne man sende ind, og så kunne man få et svar på, hvad er det her for en diagnose, og dermed også, hvad det var for en behandling. Men når vi bruger vores kriterier, som vi har i dag, til blandt andet de psykiatriske sygdomme, Jamen, så øh, bliver det lidt sådan øh, øh, med noget meget deskriptivt, øh, og, og man prøver hele tiden at forbedre vores klassifikationssystemer noget, men, men det kan simpelthen ikke rette op på, at der nok er nogle grundlæggende forskelle, som vi i dag endnu ikke kender til. Og derfor så øh, kan genetikken heller ikke rigtig hjælpe os øh, til at, at forstå, hvad det er for nogle subtyper. Ja, hvis man bare kunne tage en blodprøve, og så sende den hen til laboratoriet, og så få at vide, at det var den her diagnose, det drejede sig om. Sådan nogle, øh, sådan nogle sygdomme findes der jo også inden for, for hjernesygdomme, men, men, særligt igen inden for de psykiatriske sygdomme, der er det ikke så nemt, at man bare tager en blodprøve og sender den ind. Det kan vi heller ikke. Jamen, hvad så med sådan noget som EEG? Ja, måske, øh, og måske kan man bruge hjerneskanninger, men faktisk så ser hjerneskanningerne, næsten helt normale ud. Måske hvis vi samler rigtig rigtig mange med en depressioner samler og sammenligner med helt raske personer, kan vi finde nogle små bitte forskel, men slet ikke noget, der gør, at vi kan tage en scanning af dig eller dig, og så kan vi fortælle, om du er rask eller syg, øh, og hvad det er, at du fejler. Så kan man øh, også lave øh, nogle hjerneskanningsundersøgelser, som er mere funktionelle hvor man øh, påvirker hjernen. Man bliver for eksempel bedt i scanneren om at løse en opgave, øh, eller se på glade ansigter eller på vrede ansigter, og så kan man måle det respons, som hjernen giver. Øh, og det øh, har man også forsøgt øh, at gøre, men i virkeligheden er det ikke meget bedre, end at bede folk om at svare på en ordliste og kigge på dem. Det sådan en lille, Vi taler om det, der hedder et affektivt bias. Hvis man har en depression, så er man mere tilbøjelig til at lægge mærke til de dårlige ting, der sker omkring en, i stedet for at fokusere på de gode ting. Og det kommer så lidt igen, når vi ligger i en scanner og kigger på ansigter, så er det ligesom, når vi kigger ud på jer, og jeg kan se jeres ansigter, og det påvirker, som mennesker at vi ekstremt påvirkelige af, hvordan andre menneskers ansigtsudtryk er. Fordi det er den sociale måde, at vi læser andre mennesker på, der gør, at vi som folk har, kan begå os, hvis man ikke kan læse et andet menneskes ansigtsudtryk rigtigt, så kan man komme godlig galt afsted. Og der er visse ansigtsudtryk, som bare er universelle for menneskehjernen, uanset om man er på Ny Guinea eller om man er i New York. Der er også nogle, der er mere kulturelt afhængige, det er klart, og nogle er lidt vanskeligere at tyde, men det er noget, der er rigtig rigtig stærkt, og som man kan se på sådan en hjernescanning. Og så endelig så er der den molekylære billeddannelse med positronemissionstomografi, som jeg lige vil tale lidt kort om, fordi det er en rigtig spændende ny teknik. Og mange af de nye udviklinger, vi ser der sker lige nu, de handler meget om nye teknikker, der bliver udviklet, hvor man kan lære helt nye ting om hjernen, som vi ikke kunne for bare fem eller ti år siden. Så det er der, at den helt store front af udvikling er lige nu. Så det var sådan lidt for at sige noget om, at der er sådan nogle prognostiske og nogle prædiktive prognostiske. Det er noget at sige jamen, hvordan kommer det til at gå forløbet her øh, på sigt. Øh, og det prædiktive der er, hvis vi behandler med en bestemt type medicin, hvordan vil det så gå den ene versus den anden, afhængig af hvordan de her resultater har været. Og til sidst det sidste ting jeg havde på listen, det var jo så øh, det her omkring de heterogene sygdomsklasser. Øhm, hvor man øh, jo har haft sådan en øhm, tendens til at tænke, øh, at one size fits all. Så selvom at øh, folk måske i virkeligheden biologisk set har forskellige til grundlæggende forstyrrelser, som gør, at de får et symptom, som for eksempel igen depression, jamen så kan der jo være alle mulige forskellige grunde til, øh, at øh, de kun responderer, at det vil sige, at de kun kan behandles godt med en type medicin, og andre ikke kan. Hvis vi nu var i stand til sådan at dele dem op på forhånd, så kunne vi måske øh, sige, at øh, her på baggrund af sådan altså nogle ting her, øh, det kunne være, hvad for nogle subtyper, eller alder og køn, og, eller hvor, hvor svær er deres... Øh, sygdom, hvordan er den karakteriseret, eller det kunne være nogle biomarkører, man fandt på. Måske skal man i virkeligheden ud og have fat i forskellige af de her. Det skal man nok. Det er nok ikke nok med en af dem her. Vi skal nok tænke mere i at kombinere dem. Og så, når man så kommer til sit kliniske forsøg, jamen så ved man så forhåbentlig godt, at med den her nye type medicin den virker kun på de lilla, så derfor så vil vi kun inkludere lilla i vores forsøg, fordi ellers hvis det bliver forurenet med de blå og de grønne, jamen så vil det se ud som om, at lægemidlet ikke virker. Men det er lettere sagt end gjort, øh, det her. Øh, og det er det, vi kalder for præcisionsmedicin. Øh, og det er øh, et øh, projekt, som. Lundvikfonden uh, lige har støttet her sidste år uh, til min gruppe, hvor, hvor vi uh, i samarbejde med forskere på uh, PANUM og, og i Aarhus skal, og på Københavns Universitet i øvrigt uh, skal uh, arbejde med at og se, om vi kan identificere nogle ting, der kan forudsige, uh, hvorfor lægemidler virker uh, særlig godt på, uh, og de, på de to typer sygdomme, vi har med, og det er henholdsvis depression og epilepsi. som vi skal kigge på i det her. Men det er meget ind. For 10 år siden, der talte man om genomisk medicin, øh, hvordan at man kunne tage generne og så finde ud af, ved at kigge på dem, hvordan man skulle behandle folk. Men der er vi andre folk forbi nu. Det, det, har været forsøgt, og det virker ikke. Det virker sikkert rigtig fint til for eksempel cancersygdomme, men vi kan desværre ikke bruge det til noget inden for hjernesygdommene. Og det her, det er så et eksempel på et, et studie, som øh, vi lavede her øh, for, øh, det har vi lige afsluttet her sidste år, hvor vi inkluderede 100 øh, patienter med øh, depressionsdiagnosen. De øh, havde slet ikke været behandlet før, inden at de kom ind, og de kom ind til en af de her såkaldte depressionspakker. Øh, øh, og vi undersøgte 259, og ud af dem fandt vi så 100, som passede med vores inklusionskriterier. Og de var... Øh, meget, meget modige, fordi de kastede sig ind i at deltage i et meget, meget stort forsøgsprogram, som gik ud i at øh, gik ud på at måle øh, med en sezonær markør, øh, med PET-scanninger, så man kunne se på deres hjernes serotoninsystem, også med MR og funktionalt, med, MR i og øh, blod og neurologiske testninger osv., osv. Og så øh, startede vi simpelthen, det her det var sådan en naturalistisk studie, så startede vi dem så på escitalopram, som er et øh, serotonin reuptake blokker, uh, som nogen også kalder for uh, lykkepiller, men det siger jeg kun én gang det ord, fordi det har intet som helst med lykke at gøre, men uh, det er et såkaldt SSI, kalder vi det for. Uh, og det var det, som de alligevel skulle have startet på. Uh, og så ideen var ligesom at prøve at kigge på alle de her forskellige mål på deres hjernemål uh, og neuropsykologiske mål osv., for at se, om der var nogen træk, som kunne fortælle os på forhånd, hvem er den tredjedel, som vil have rigtig god gavn af medicinen, og hvad er det med de to andre øh, tredjedele. Så de kom så igen øh, og øh, blev set øh, og vurderet efter U1 og 2 og 4 og 8, og så ved 4 øh, u 8, der øh, besluttede vi os så for, hvordan det var gået dem. Øh, den her type medicin er karakteriseret ved, at den sjældent virker sådan lige med det samme. Det er ikke sådan, at man tager en tablet, det er ikke som en man man tager, så man tager den, og så er man fri for sin depression. Det er snarere sådan noget, der kommer over ugerne, øh, der, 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 der følger, og nogle gange kan der gå øh, op til otte uger, før man faktisk ser noget rigtigt. Hvorfor er det er sådan, det er ret interessant, men øh, vi tror, at det har noget at gøre med, at øh, hjernen, den skal tilpasse sig, den er jo plastisk, så der skal jo remodelleres i hjernen Øh, og det tager noget tid at bygge hjernen om, når den har været i depressiv status øh, i et stykke tid. Og så genskannede vi dem øvrigt også her i en subgruppe af dem, øh, og, og, og fulgte dem så op til uge 12. Og øh, den øh, markør, vi kiggede på her, her kan I se, der findes nogle forskellige øh, øh, hjernescanningsmetoder, hvor man kan måle på hjernens øh, serotoninsystem, og det er jo det, som der bliver mange, rigtig mange antidepressive lægemidler, de virker præcis på serotoninsystemet. Og det her, det er nogle atlaser, vi har lavet på Rigshospitalet over årene. Og den receptor, som vi var interesseret i, den hedder 5-4-receptoren, og den har været interessant i forskellige sammenhænge, derved at den i hvert fald i dyreforsøg, og også i nogle kliniske forsøg, har vist sig at være relateret til depression. Så øh, øh, det gik jo vores patienter sådan set rimelig godt. Øh, Placebo-effekten var der jo ikke tale om, for vi havde ikke nogen placebo, vi kunne give dem. Men, men øh, vi tog os jo rigtig godt af dem, og det har måske i virkeligheden også hjulpet en del af dem. I hvert fald så kan I se, at, øh, at der var mange af dem, der, uanset om man valgte den ene eller den anden skala at, at øh, selv dem, der var ret dårlige, da de startede, at de faktisk relativt hurtigt efter uge 4 blev bedre. Nu fik de jo alle sammen medicin. Så hvor meget der skyldes medicinen, og hvor meget der skyldes, at de øh, havde en placebooplevelse. oplevelse det, det kan vi ikke rigtig sige. Men det var heller ikke målet med, med de her forsøg. Det her mål det var at prøve at se, om vi kunne finde nogle karakteristika for dem, der blev gode på medicinen, i forhold til dem, der ikke gjorde. Og det vi kunne se det var, at når vi så på den her serotonin 4-receptor i hjernen, ja, så kunne vi så se, at øh, de syge, altså dem med depression, de havde øh, lavere øh, 5-4 i hjernen, hvad enten det var hele hjernen, eller det kun var i hjernebarken, eller i hippocampus, hvor vi har vores hukommelsescenter liggende. men så var der øh, overordnet øh, en forskel mellem dem, der havde en depression, og dem, der ikke havde en depression. Men I kan også se, at der var jo et stort overlap, så så hvis man nu bare havde lavet en scanning, så ville man faktisk ikke rigtig have kunne afgøre, om det var en syg eller en rest, der lå der, fordi at der er jo et stort overlap på dem. Men overordnet set, gennemsnitligt set, så var de altså lavere end kontrollerne. Og det, der så var interessant, det var, at når vi så så på dem, der blev rigtig, rigtig gode på medicin, det vil sige, at de blev faktisk helt raske, så kunne vi se, at det var dem, der havde øh, de laveste værdier fra start af, og dem, der ikke blev helt raske, men dog blev betydeligt bedre, øh, de havde faktisk også øh, nogle lave værdier. Ikke se, der er forskel på det øh, i forhold til dem, som slet ikke øh, havde nogen gavn af medicinen. Og her kan I se kontrollerne til sammenhæng. Så det, som det her forsøg fortæller os, det er, at øh, dem, der har lav serotonin 4 i øh, receptorhjernen, at øh, de har formentlig også en serotoneret sygdom, hvorimod dem, som slet ikke øh, responderer, som slet ikke har gavn af den serotoneret medicin, at de øh, ser faktisk helt normale ud. Så det bekræfter jo lidt det her med, at der er nogle subtyper, som øh, har gavn af medicinen, og det er fordi, at de har, øh, vi har ramt den rigtige medicin lige præcis til, da, til dem. Øh, ja. Øhm, så øhm, vil jeg lige øh, sige, at øh, vi snakkede lige før om, hvordan at, øhm, at hjernen er særlig vanskelig, fordi der er en hjernebarriere. Øh, så det, der er vigtigt, det er her at gøre sig klart, at der er, øh, dels er der selvfølgelig noget, øh, der sker i blodet, øh, som man skal måle, og så skal man være sikker på, at stofferne kommer ind i hjernevævet, at det binder sig til det, man havde regnet med og at det har en farmakologisk effekt, og derefter kan man så kigge på, hvad der kommer ud af det. Og indtil vi havde hjerneskanninger, så kunne man måle, at lægemidlet var i blodet, og man kunne måle på, øh, om de blev bedre. Men vi havde ikke rigtig nogen mulighed for faktisk at undersøge de her ting. Og det er jo en fuldstændig forudsætning for, at lægemidlet kan virke. Det er, at det kommer ind i hjernen, og det kan virke der, hvor det skal. Og derfor så var det øh, ret fantastisk, at man øh, for efterhånden en del år siden begyndte at kunne bruge positronemissionstronografisk scanner, hvor man kan øh, se på forskellige receptorer i hjernen, øh, og, og det vil sige, at man kan se, at kommer lægemedlet overhovedet ind øh, i hjernen, hvordan opfører det sig inde i hjernen, og øh, hvor, hvor stor en del af receptoren er besat med det her øh, stof. Det skal jeg nok fortælle lidt mere om. Så man taler om noget, der hedder okupans, og det vil sige, at hvis i forsætter, I har 100 dopamin-2-receptorer i hjernen, og man så putter så meget lægemiddel ind, der binder sig til de her receptorer, sådan så at 80 af de 100 de er optaget af lægemidlet, så har man en okupans på 80 procent. Og det her, det var faktisk kolleger op på Karolinske Instituttet i Stockholm, der øh, havde nogle af de første resultater her i 90'erne, hvor de faktisk kunne påvise, at når man skulle behandle skizofreni, psykoser, Ja, men så galt det om, at man fandt øh, en dosis, som gjorde, at man fik mellem 70 og 80 procent okkupans af hjernen. Man skulle give så meget af lægemiddel, som man lige præcis lå der. Fordi gav man mindre, jamen øh, så havde man ikke nogen effekt øh, af lægemidlet, og gav man mere, så begyndte man at få nogle af de kedelige bivirkninger, som der er ved øh, skizofrenimedicin. Og det var sådan set det første... Øh, Bevis på, at man ved at måle direkte i hjernen på, hvor meget lægemiddel der er øh, derinde, og hvor meget det binder sig, kan man få en rigtig god ledetråd for, om det er noget, der virker. Og den måler man simpelthen bare. Her kan I se til højre, der har man blokeret en hjerne. Øh, man har givet en person øh, et blokerende stof, der hedder getanterin. Det binder sig til hjernens serotonin-2-receptorer. Og så måler vi simpelthen bare okupansen, ved at måle, hvor meget er der i den ublokerede tilstand minus en blokeret tilstand divideret med den ublokerede, og så har man et mål for den her okupans. Så øhm, på den her måde så kan man med PET kan man måle øh, hvordan øh, at øh, lægemidlerne kommer ind i hjernen og hvordan øh, de bevæger sig rundt derinde. Man kan også se på nogle af de øh, øh, lægemiddelfaktorerne. I, i, hos mennesket, mens at man øh, er vågen og øh, ligger inde i scanneren, for eksempel okupans. Og det, der er rigtig, rigtig vigtigt, det er, at nu kan man faktisk få en idé om, hvor meget af det her lægemiddel skal man give. Det er men, et af de helt store spørgsmål, der har været. Øh, hvilken dosis skal vi give? Giver vi for lidt, så er der ingen effekt. Giver vi for meget, så er der bivirkninger. Vi skal ramme simpelthen det helt rigtige vindue, og det kan de her uh, scanningsmetoder hjælpe os til uh, at uh, beslutte uh, os for, og, og måske kan det også bruges som biomarkører for, uh, til at inddele patienterne, som jeg viste der, sådan så at den rigtige patient får det rigtige lægemiddel. Så kunne jeg godt tænke mig at snakke uh, mere om noget uh, helt nyt, og det uh, er igen nogle af vores egne forsøg, hvor jeg kan prøve at give nogle eksempler på, hvordan vi har kigget på, på de her. Og, og det er sådan en lidt længere historie, hvordan at vi egentlig kom ind i det her forskningsfelt. Og, og det er egentlig fordi, at vi interesserede os for hjernens serotoninsystem som neurotransmitter og øh, udviklede sporstoffer, så vi kunne lave de her atlasser af, af hjernen. Så vi har nu øh, nogle meget flotte atlasser, som, øh, som, som ligger derude, og vi deler med, med verdens øvrige øh, forskere, så de kan gå ind og finde ud af, øh, hvis de skal kigge på øh, en bestemt af øh, de her serotoninreceptorer, hvor meget er der i de forskellige hjernerioner. Så det er ligesom som et atlas, vi har fået lavet på alle dem, øh, som, som vi har øh, fået scannet øh, af, af danskere. Øhm, og en af de øh, receptorer, som øh, vi er interesseret os en del for øh, fra starten af, det er den, der hedder serotonin-2A-receptoren. Og, og jeg, jeg må faktisk indrømme, at jeg havde egentlig ikke tænkt over, at, øhm, det, var, og det, at det var faktisk i virkeligheden ikke engang 100% afklaret på det tidspunkt, hvor vi startede med at arbejde på det her, At det faktisk lige præcis var den receptor, at psykedelika, de serotonære psykedelika, virker på. Og det er jo øh, nogle ret interessante øh, stoffer, fordi de har jo for det første har de jo været brugt øh, i århundreder øh, til øh, både at man... Øh, Æh, sådan i, i religiøse sammenhænge og sådan noget. Og det, der er øh, øh, ret interessant ved det er, at, at de har så gennemgribende en effekt på, øh, på bevidsthedsniveauer øh, og, og, øh, og giver de her ret specifikke øh, symptomer i form af, at man, man øh, oplever, at ens ego bliver ligesom opløst, og man kan også, når man kommer højt op i dosis, så kan man også få øh, sådan... Øh, hallucinationer og, og illusioner, sådan, der vokser ting ud, og sådan en ret naturtro ting, der, der dukker op, og man får nogle sådan lidt mystiske øh, oplevelser. Øhm, og det lyder jo alt sammen meget sært, og lidt smule træsagtigt. Øhm, og øh, der er jo nok nogle af jer, der kan huske også de her sager om Frederiksberg i, i kælderen. Altså ikke nok med, at, at det var forbudt, men det der foregik i en kælder, det var ligesom ekstra slemt. Det, det, det var selvfølgelig ikke om det var en kælder eller hvor det var. det var. Det var nogle frygtelige måder. Man gav det jo bare til folk, det var jo før ting overhovedet var reguleret. Jeg tror måske at ovenkøbet dengang var det nok allerede forbudt. Og derfor har det sådan set været sådan, at, at, at hjerneforskning inden for de her stoffer, det har været lagt fuldstændig ned siden der slut 60'erne, hvor det blev forbudt. Det blev forbudt til dels fordi, at man i USA fra politisk hold kunne se, at alle de her folk, der begyndte at demonstrere mod Vietnam og make love, not war, det var koblet meget op på brugen af de her stoffer. Og derfor så blev al forskning faktisk lukket ned. Men det er ligesom kommet tilbage nu, og det er det, fordi at man faktisk også mener, at der kan være nogle efterhånden nogle lægemiddel-effekter i nogle af de her stoffer her. Og her kan I se, at bare for sjov skyld har jeg vist til her molekylet for serotonin. Og hvis I så lige kigger herover på øh, silucin, øh, så kan I se, at det ligner jo serotonin rigtig, rigtig meget. Øh, og øh, på grund af, at det har så strukturelt en lighed til Øhm, til serotonin, så går det også ind og påvirker de samme receptorer i hjernen, fordi det kan, de er så små og vandoplyst, så de kan faktisk godt komme over blodhjernen. Barrieren. De bliver heller ikke smidt ud af, af udsmidningsproteinerne, der sidder der. Og øhm, sidenhen, så fik vi jo, så lærte vi jo LSD at kende, som jo er et syntetisk stof øh, i modsætning til psilocybin, som findes i spidsenøgenhat. Herhjemme kan man finde det ude i naturen. Øhm, og... Øhm, og det, det er så det, man kalder for designer-drugs. Det er også sådan lidt odiøst noget af designet. Men i virkeligheden kan det, at det er designet, kan jo være at gøre, at man slipper for nogle grimme bivirkninger også. Så det er egentlig ikke for mig noget dårligt træk. Men her har vi så øh, et, et, et en nervecelle, der er i færd med at snakke med en anden øh, nervecelle. Her øh, oppe, der, øh, skal forestille jer, der ligger et cellekrop her, og så kommer der, øh, bliver der produceret øh, serotonin her i de her øh, små hvis vesikler, der ligger her, som så tømmer sig ud i spalten mellem de to, det kalder vi synapsen, det her, så tømmer den sig ud, det her, og så går den over og påvirker nogle af de receptorer, der sidder herovre. Det er altså to af, der er ansvarlige for det her. Øhm, øh, og psilocin, og, og, som er metaboliten, den aktive metabolit af psilocybin, den øh, kan vi se, i sådan nogle, når der er lavet sådan nogle cellestudier, så kan vi se, at øh, at øh, den binder sig jo sådan lidt promiskuøst til lidt forskellige receptorer, øh, men øh, så, så til lidt flere, men det er især 2A, øh, at øh, vi ser effekterne på. Der er næsten ikke noget i D eller 2B i anden. Så, øh, så det er 2A det virker på her. Øh, og her kan man så se nogle forsøg. Det har så været sådan en øh, svejtisk specialitet, kan man sige lang tid, øh, måske fra Hoffmanns tid. Da, da, han udviklede LSD, at uh, og hans gruppe i Zürich, de har arbejdet rigtig meget med det her. Det her det er så et lidt ældre studie, så de har faktisk fortsat med det <coughs> og fået lov til det, at når man giver noget, der blokerer to af receptoren, jamen så får man jo ikke nogen psykedelisk oplevelse. Bum. Så det er meget nemt at, at slukke for de spirituelle oplevelser og sådan noget. Det er bare at give noget, der blokerer den her receptor. Øhm, og øhm, her ser vi den så for, i vores øh, hjerneatlas her, øh, 2A, Så som I kan også se, at der er rigtig meget af den. Øh, det er den, der er nærmest allermest af, og, og der øh, er især rigtig, rigtig meget i hjernebakken af den. Det her, det er et sporstof, vi selv har udviklet øh, i, i mit center, det var egentlig derfor, vi startede lidt med at kigge på 2A. Det var for, fordi, vi udviklede den her øh, receptorligant Um, og en af de rigtig tidlige studier, vi lavede, det var med David Ertsø, der nu sidder uh, i, på Imperial College, uh, og faktisk ofte udtaler sig om de her ting også, uh, når han kommer til Danmark her. Uh, han sidder og laver studier derovre med David Knott, uh, som også er en god kollega af vores. Men uh, da, David, da den anden David Ertsø var i Danmark, der lavede han uh, det her studie, hvor han gik ud øh, ved hjælp af en af vores øh, disk. Vi havde en anden PhD-studerende, som var sådan en, en, en diskjockey, der lavede øh, teknomusik. Han, han, så han tog ud og tjente lidt ekstra penge ved at og, øh, og holde teknofester, og så kunne vi så dele nogle, øh, nogle pamfletter ud, og så fik vi så nogle af de teknofolk til at melde sig. Og det var egentlig, fordi vi var interesseret i at kigge på ecstasy i første omgang. Det gjorde vi også. Men så viste det sig, at en del af dem her, de var sådan lidt blandingsmisbrugere, øh, kan man vel godt kalde det for. Så de tog også, nogle af dem tog også psykedelika. Og det vi kunne se, det var, at dem, der tog psykedelika, at de havde nedregulering af deres serotonin øh, 2A-receptorer. Øh, så det var sådan det første, vi så. Og så begyndte der så øh, at komme nogle øh, bulletinger fra Imperial College i London, hvor Robin Carhart-Harris, blandt andet også med hjælp af David, begyndte at kigge på behandlingsresistent depression. Det vil sige folk, der havde været igennem en standardbehandling mod øh, depression, øh, men som bare ikke rigtig rykkede sig overhovedet. Og, øh, og det var så et lille studie her, men øh, fuldstændig fantastisk øh, så han effekter, øh, der trådte ind med det samme. Så ikke noget med at vente ugevis på, at det her skulle plastisk ændre hjernen, det var bare sådan, og det var én dosis. Og det var jo øh, ret øh, opsigtsvækkende. Men vi er jo lidt skeptiske. Det er I jo også nu, hvor I har hørt om placeboeffekterne og sådan noget. Så, så det er klart, at der skal jo lidt mere til. Æh, men efterhånden er der lavet fire studier, øh, mindre studier, ganske vist, som alle sammen tyder på det samme. Nemlig, at en enkelt dosis af sådan et øh, af øh, faktisk kan. Øh, reducerer i hvert fald i betydelig omfang øh, de depressive symptomer. Og jeg kan se, at det holder sig faktisk også pænt øh, i tre måneder. Efter. Der er så et par stykker her, der øh, ikke klarede det helt, men, men de, havde der, de var der afhjulpet noget af det i en periode. Så det var jo rigtig spændende, og det gjorde så, øh, at og her kan I se de fire studier, der har kigget på det, øh, og det betyder så, at der nu er der faktisk et fase 3-studie i gang, hvor man undersøger effekten af psilocybin. Øh, på øh, depression, øhm, og det bliver kørt fra, fra England og er et større studie, som kører i ja, mange forskellige lande. Det bliver meget spændende at se. Øhm, der er også andre indikationer, man er ved at undersøge. Øh, jeg arbejder sammen med en gruppe, øh, ledet af professor øh, Anders Fink Jensen, hvor de gerne vil se på effekten over for øh, alkoholisme, og selv kører vi i studiet på Hortons noget, noget, som, ja, hvor kommer det fra? Men det kommer simpelthen af, at nogen med den her forfærdelige øh, som kommer sådan i klosters frygtelig selvmords at, at, de har faktisk, anekdotisk har man berettet, at de hjælper at tage det. Så det er vi ved at undersøge nu på den patientgruppe også. Øh, man har også prøvet at give det det er fra John Hopkins til terminale cancerpatienter, som øh, øh, var angste og urolige og sådan noget. Og, øh, og man kunne se, at på alle de her forskellige træk her, at så havde øh, behandlingen faktisk en rigtig, rigtig god effekt. De fandt faldt til ro med deres situation, øh, og, det, og det var jo, de var jo døende, øh, men det gav dem et meget bedre øh, liv. Så det er igen også noget. Øh, der er ved at blive undersøgt i større studier nu. Øhm, men på det tidspunkt, hvor vi begyndte at beskæftige os lidt mere med det, der var det så, at, øh, at, øh, at der manglede simpelthen oplysninger om, hvor meget øh, øh, svarer til i blodet svarer til hvilken okupans øh, i hjernen, og hvad er sammenhængen mellem okupansen i hjernen og den dosis, man giver, og plasma og sådan noget. Og det er klart, at når man giver det her stof, så øh, øh, kan man jo spørge folk på en skala fra 0 til 10, hvor, hvor, hvor påvirket er du nu? Hvor intens er din oplevelse nu? Det kvalitative, det kan godt være meget forskelligt fra person til person. Øh, ligesom vores drømme jo også er forskellige. Men, men øh, de fleste folk kan faktisk godt sådan nogenlunde sige på en skala fra 0 til 10, hvor meget, øh, hvor intens er oplevelsen, den psykedeliske oplevelse lige nu? Og øh, der kan man så gøre det, hvis I forestiller jer her, at det her det er sådan øh, et tilstand, som vi går rundt, når vi ikke øh, får psykedelika, jamen så øh, er der vores receptorer her, vores serotonin-2-receptorer. Nogle af dem de vil have serotonin-siddende på sig, og, og så vil vi tage vores sporstof, CB36, og det vil sige, at så kan vi måle, øh, hvor mange receptorer er der i hjernen. Øh, men hvis vi så giver psilocybin, så vil den skubbe noget af, af den her, det her sporstof væk, fordi nu vil det sætte sig her i stedet for. Øh, øh, det kommer nemlig først. Og det vil sige, at som I så på billedet før, at så vil der være mindre binding øh, i hjernen, når der er givet psilocybin. Og øh, øh, det vi så gjorde, det var simpelthen at øh, lave sådan et studie, hvor vi tog som endt bare otte personer. Først så kom de ind og fik uh, lavet sådan en baseline på en, et, en særskilt dag, hvor, hvor de ikke skulle andet. Uh, og uh, så, uh, vi screenede dem meget grundigt, skal jeg også sige, for at vi ville ikke have nogen folk ind og risikere, at de, de blev psykotiske eller, eller dårlige eller angste. Uh, og så tog vi dem så ind, og så gav vi dem en dosis psilospin og puttede dem i scanneren, og så scannede vi dem så og tog blodprøver og målte på psilocin uh, i blodet, og så øh, lavede vi så en scanning lidt senere på et tidspunkt, hvor de jo selvfølgelig havde mindre teosin tilbage i blodet, og så øh, spurgte vi dem lidt ud om det hele. Og det fik vi så øh, en del data ud af. de del af dem havde ikke prøvet det før, men der var også nogen, der havde prøvet lidt af det før. Men det gjorde nu ikke rigtig nogen forskel. Og det vi kunne se, nu gav vi så forskellige doser. Jeg tror, at hende her hun var ret skuffet over kun at få tre. <laughs> Så det er lidt svært at lave placebo-kontrol på det her, men øh, nu skulle jo trække den i det. Så øhm, her kan I se, hvordan at det så ud i blodet over tid, øhm, at det varierer jo faktisk noget. Her, øh, hende der fik øh, 3 mg, der kan I se, hvordan at øh, ret lav koncentration, og den piker også temmelig sent. I kan også se for eksempel den, den der grønne her, den der piker også noget senere, så er der en her, der optager det meget hurtigt Så altså det er sådan lidt omkring, hvad har man spist, inden man gik ind i det her, og hvor, hvor hurtigt optager tarmen stoffet, og hvor hurtigt bliver det metaboliseret, når det er kommet ind i blodet. Så derfor så er der meget forskellige profiler, og den forskellige profil, vi fandt i blodet, den forklarede også fuldstændig, hvordan folk oplevede det. I kan se, der er en del loftseffekter her, der var nogle af dem, der fik de høje doser, de, de rapporterede ret lang tid, at det var maksimalt intens. hvorimod hende på de 3 mg, det var, det var ikke så, så galt igen. Så det hang meget godt sammen, og det vi så kunne se, det var, og her kan I se nogle billeder af, hvordan det ser ud, vi fik faktisk at vide af en masse kolleger, at det var vanvittigt, det, vi havde gang i her, fordi man kunne jo ikke bare sådan lægge folk ind i en scanner, når de var påvirket af det. Så vi var ret nervøse de første gange, men det gik faktisk rigtig, rigtig fint. Og her, vores psykologer, de stod og holdt i hånd og øh, sweet talkede folk igennem det. Og heldigvis, 7 13, har vi slet ikke haft nogen kedelige oplevelser med det. De fleste har faktisk synes, at det var meget spændende at prøve under så kontrollerede forhold. Her kan I så se billederne af, hvordan det så ud. Her ser I det røde, det udtryk for, at der er rigtig mange ledige serotonin 2A-receptorer. Og her øh, er den samme person, øh, som har fået psilocybin, og der kan I se, hvordan at nu er der ikke så mange ledige øh, receptorer længere. Og så når vi beregner okkupansen, det vil sige, hvor mange af receptorerne er nu besat med psilocin, så kan I se, så får vi sådan et smukt lærebogs eksempel, det er jo sådan, at man skal være lidt nørdet for os, næsten for i øjnene, og hvor flot det ser ud. Øhm, men prøv lige at se her, hvordan at den er sådan flot kurve, altså det er jo lige sådan, vi ville forvente det så ud. Ikke? Øh, og der kan vi se, hvordan at med stigende koncentrationer af, i blodet af psilocin, så øh, stiger okupansen også, og så øh, nærmer den sig de 100 procent, men det går langsomt derhen af. Så det vil sige, det passer fuldstændig med, hvad vi ville forvente at se, og her øh, kan man så se øh, igen okupansen over for koncentrationen. Øh, og her øh, kan man se i virkeligheden, hvis vi giver dosis, det vil sige milligram psilocybin per kilo kropsvægt, så kommer vi meget tæt på øh, det samme her. Hvilket betyder, at det her det skal simpelthen i de stof, der skal gives per kilo kropsvægt. Det er noget, som lægemiddelfirmaerne slet ikke kan lide. Det der tanke om, at man skal dosere individuelt, øh, det er meget, meget upraktisk for dem. Så de foretrækker, at man giver én dosis, men det betyder desværre, at for folk, der vejer en del, så kan det være, at det ikke er nok, og det ikke virker effektivt, og for folk, der vejer mindre, så altså får de bivirkninger. Og det har vi faktisk lige selv set i et, studie her, at, normalt giver man jo antidepressiv behandling i samme dosis til eksempel mænd og kvinder, til trods for, at de generelt jo har ret forskellige kropsvægt. Men herover kan I så se, hvor, intenst det blev rated i forhold til okupansen, og herover. Det er klart, at sådan en grov skala fra 0 til 10, øh, hvor man ikke rigtig ved hvordan skalaen skal opfattes, det er jo lidt svært, men men øh, men ved at måle plasmasilicinkoncentration i blodet så får vi et meget præcist udtryk for hvor meget hjernen er påvirket. Så det er øh, et et, rigtigt, et klasse eksempel på hvordan at man kan øh, se på det og, og måle på. Øh, nu ved vi så, at nu kan vi nøjes med at måle på koncentrationen i blodet, og så ved vi, hvordan folk har det. Vi behøver ikke at spørge dem decideret længere. Der er en meget interessant ting ved det her psilocybi, og det er, at, øh, og det er faktisk blevet påvist en del gange, inklusive vores eget studie her, at øh, der, er, øh, der ser ud til at være nogle blivende effekter på personligheden. Og et menneskets personlighed er jo noget, som vi normalt betragter som meget konstant. Øh, for de her der har børn, så I vil vi sikkert kunne genkende det her med, at, at jeres børn de har haft deres egen personlighed fra... De var helt små, øhm, og man plejer at tænke på, i hvert fald når de bliver øhm, halvvoksne, omkring 20 år eller sådan noget, at så er personligheden ligesom etableret, og så ændrer den sig ikke. Med mindre selvfølgelig, at man får en hjerneskade. Personligheden sidder især i pandelapperne. Øhm, eller at øh, man... Øh, for eksempel øh, har en svær depression, så ændrer ens personlighed sig faktisk også lidt. Og det, man øh, kan se her, det er, at øh, raske folk, når de får øh, psykedelika, jamen, så ændrer de faktisk øh, noget omkring, der er nogle blivende træk. Øh, nogle synes, det er lidt uhyggeligt, men de fleste, der oplever det her, kan faktisk godt lide den version af sig selv, fordi at, øh, at øh, det er sådan, at man bliver faktisk øh, en, en lille smule mere øh, øh, åben øh, til, øh, over for øh, nye oplevelser, lidt mere kreativ. Øh, og det forklarer måske også, hvorfor der var mange i 60'erne, der syntes, at øh, de blev mere kreative. Men jeg tror nu nok, når man spørger dem med, så indrømmer de også, at det var ikke altid alt det, de lavede, der var lige godt, når de var på et trip. Øh. Man bliver så øh, også en lille smule mere ekstrovert øh, og faktisk også lidt mere conscientious. Det er sådan noget med samvittighedsfuldt øh, så, og, og så mindre neuroticism, som er sådan et træk, som disponerer til depressioner. Og det er jo virkelig spændende, fordi vi kender ingen andre lægemidler, der ved hjælp af én enkelt dosis kan ændre en så fundamental træk som vores personlighed. Så det øh, er noget, vi faktisk øh, er gået videre med at undersøge, og nu synes jeg ikke, at det er morsom, men vi har faktisk gjort det ved grise. Så vi har fundet ud af, hvor meget skal man give en gris, for at den får en psykedelisk oplevelse. Ej, det ved vi selvfølgelig ikke, men vi kan måle, hvor meget okupansen er i dens hjerne, og på alle mulige måder, så minder det helt om de doser, vi giver. Og vi tror, at det, der sker, det er, at der forekommer nogle epigenetiske forandringer. Normalt er det sådan, at så man har jo tænkt på sit DNA som en manual, vi kan slå op i, proteinerne bliver lavet efter den her bog her men så enkelt er det ikke det er faktisk sådan at oplevelser man har haft eller ting man har spist eller hvad de kan faktisk gå ind og påvirke hvordan bogen bliver læst Sådan så at der er visse steder af vores genom der kan blive understreget og læst rigtig rigtig meget og så er der andre ting der bliver undertrykt og det er sådan vi tænker på miljø og gener i dag at det der sker i hjernen det er faktisk at der sker nogle biokemiske forandringer hvor vores DNA bliver læst på en ny måde, på en mere permanent anderledes måde. Og interessant nok har det vist sig, at noget af det her epigenetik, som vi kalder det, kan faktisk også nedarves, det har man vist øh, i, i dyrestudier blandt andet. Så, så, øh, så, så det er meget spændende, hvad der er, øh, der sker øh, med det her stof her. Det er, så, så jeg mener, at det kan gå hen og blive nøglen til en hel masse forståelse af, hvordan hjernen genuin fungerer. Og det er det, jeg er interesseret i, selvom det lyder lidt syret alt det her med Det er faktisk bare super interessant, hvordan hjernen ændrer sig. Og vi fandt jo det samme her. Vi fandt det især på mindfulness-målene her. Og nu skal ikke, måske er der nogen, der godt kan lide at meditere og sådan men man skal faktisk meditere virkelig, virkelig længe for at opnå en mindfulness, som har en effekt svarende til det her, bare ved at tage en enkelt lille kapsel. Det er næsten at snyde. Ja, øh, så vi kiggede faktisk lidt på, og sker der så en nedregulering af serotonin 2A? Øh, øh, på, på gruppeniveau, nu skal jeg nok skynde mig lidt, på gruppeniveau, hvis, vi så kun på 10 her, på gruppeniveau skete der nu ikke så meget her. Der lå de sådan set bare og fik deres øh, medicin herinde, mens at psykologerne sad hos dem. Øh, og øh, den her har jeg allerede vist, øh, og øh, lad mig også lige hoppe lidt over den her. Øh, men øh, det vi kunne se, det var på gruppeniveau, der ændrede serotonin 2A-receptorerne så ikke så meget hos de her 10. Men når vi så så på øh, deres øh, mindfulness-ændring, som jo var det, der ændrede så, så kunne vi så se, at jo mere de havde nedreguleret deres serotonin 2A-receptor, øh, desto mere øh, mindfulness var de, øh, var de sådan set også. Mindful var de også blevet. Så der ser ud til, at der er lidt en permanent sammenhæng mellem to af receptoren og den sensitivitet på det her. Men det kræver et, et lidt større studie, hvis man skal øh, komme nærmere efter det. Og øh, så tror jeg her, at øh, jeg har nået igennem aftenens program. Vi har 11 minutter tilbage. Tak for jeres øh, opmærksomhed her. Og tak til øh, hele gruppen forskergruppen, der jo har været med til at lave nogle af de her forsøg her.